Det kunne du, selvom du lige havde spist, sikkert. Nice, Uwe. I kunne se igennem væk, er hun, ikke? Badass bitch, nigga. Ja, hun kan kun se electronic devices. Den der er også en, der kan se puls og sådan noget gennem væk. Ja, han hedder sjovt nok Pulse, men han har jeg ikke andet. Åh, det er ikke bare til. Hold keep an eye out. I andre lagger overhovedet ikke, eller? Nej. Jeg ved, hvor badass jeg ville være, hvis det var, at jeg ikke laggede. Har I nogen idé? Jeg spurgte, der er to bombe med den her syne. Jeg tror, der sker noget her. Skal vi prøve at hoppe herinde? De har reinforced nogle af væggene her, når du går ned. Jeg vil først sprænge i luften der. Fuck. Sådan en bare varme. Hvor rende mig i røven, mand. Fik du dem? Ja. Jeg blev bumpet der. Det er bøsse. Kom bag mig. Det er du skal ikke rejse dig op, Elbøs. Jeg går lige fremad. Nogle fede sko, du har, Sune. Ja. Vinder. De kører. Yes. Jeg har nok alt bombemændene. Det koster mig også livet. Oh, motherfucker. Bare ned. Åh, oh, hvor så heldig rejse, mand. Jeg tager lige lidt point her. Øj, for dem. Han bliver til højre. Øj, nej, nej. Skal jeg smække? Op 4 eliminated all friendlies. Ja, kan ikke dø det der, altså? Prøv at se, om han headshots er. Han har bumpet faktisk. Jeg ved ikke, man. Han får headshots lige hjælpen, mand.